Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til Counter-Strike 2. Nå, hvad så, drenge? Ikke så meget. Jeg skal lige hurtigt. 2 sekunder. Sådan, jeg er tilbage. Nå, hvad for et map, gutter? Så Benjamin, han kan ikke spille Wingman. Det kan I se på min video efter. Fordi han er så lort. Nå, hvad for noget? Hvad for et map? Udover de Det ved jeg ikke. Hvad siger vi, drenge? Vi kan godt tage info, eller hvad fanden nu? Ej, den har mig og Anton lige siddet og spillet. Vi kan spille overpass, overpass. Nuke! Overpass. Nuke! Og hvis I har set den lange video, som mig og Alex vi lavede for sådan cirka 3 uger siden. Det er jo snart vel en måned siden, Alex. Er det ikke snart vel en måned siden? Jeg overvejer at stoppe med at lave det der video, hvor der er flere spil i en. Det må I lige skrive i kommentarerne om. Ja. Om jeg stadig skal lave dem. Starter du, Alex? Ja. Og I må også meget gerne skrive i kommentaren, hvis mig, Alex og Anton, hvis vi skal lave en YouTube-video igen. Ja, hvis vi skal spille noget. De gamle dage, det her. Ja, de gode gamle dage. Og til jer, der ikke ved det, så har vi spillet det her i de gode gamle dage. Dips! Og til jer, der ikke ved det, så er jeg bare på. Nå. Hvad fuck? Hvorfor er Alex alene? Det er lækker! Jeg er ikke alene. Ja, vi er alle sammen lækker lige nu. Vi skal lige lade det. Grenade out. Ja, det er, hvis jeg bliver ved med at lægge. Mærkeligt, fordi jeg bruger den anden side. Så er det bare fordi, jeg synes, jeg er bedre med nogle specielle våben på den her side. Nej. Ærligt, vi lægger for meget. Benjamin, vi er nødt til at snakke sammen. Vi gør os klar til professional life. Ren helme! Jeg læggede så meget, at jeg tror, det var rent. Benjamin, han er død. Men ærligt. Det er den eneste grund til at døde, det er på grund af, at der lægger så Benjamin, vil meget. du have dit våben, eller hvad? Værsgo. Jeg har det her. Hvorfor kan man ikke have 2 af de samme våben? Jeg er ikke bange for at bruge det her. Ærligt, mit aim var bedre. Han tager dig bagfra, Benjamin. Hvem? Anton. Jeg hører ham. Det gør han ikke. Jeg har set. Jeg ved godt, hvor han er. Jeg hører ham. Siger du ser ham helt derovre? Ah, okay. Det er så meget, du hørte, Fister. Jeg kunne høre ham. Ja. Han er hoppet ned fra et eller andet. Du har han. Du skød på et hegn. Alex. Let's go, everyone. Alex, hvad laver du? Mig? Og til jer, der gerne vil se noget flere CS-videoer med mig og Alex og Anton, så må man meget gerne skrive noget i kommentaren. Er det rigtigt, Alex? Du er ikke i position. Du skal ikke stå der resten af kampen. Hvad? Let's get this done. Vi kommunikerer. Husk nu at kommunikere. Jeg kan ikke lide, at du står deroppe. Ja, det gør man nøje. Han croucher dernede. Nå, Han croucher der, hvor jeg pinger. det gør han ikke. Om på den anden side, tror jeg.
Du går den vej, jeg går den anden vej. Har lige set ham. Og husk nu at holde tæt sammen. Han er der, hvor jeg pingede. Oppe på den anden side. Swim. There you go. Ærligt CS, det er fucking grineren. Hænderne op, makker. Let's have at it. Fuck, Hvad fanden skete der? Det var Alex, der blev kigget. Han skudt på mig 2 gange. Jeg skød ham lige i hovedet. Og jeg må- Anton, jeg skød jeg må- ham lige i hovedet med en del. Du skal ikke tænke på det. Jeg vil ikke snakke om det. Du fik det med på video til gengæld. Jeg vil ikke snakke om det. Men hallo, jeg vil ikke snakke om det. Jeg kommer 100% til at snakke om det på min video. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det. Og I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, om det var dumt, det Alex gjorde. Nej! Jeg vil ikke snakke om det. Det var kommer ikke til at dumt, det snakke var om fordi det. jeg ville have nuke mappet. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg vil ikke snakke om det. Jeg vil ikke snakke om det. Altså, man kan høre på det, det er fake, det du siger, Alex. Nej, hallo, jeg vil ikke snakke om det. Okay? Okay. Jeg vil ikke snakke om det. I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, om du er dumme. Hold nu kæft. Jeg vil ikke snakke om det. Hvorfor fanden blev du kigget? Er mit spil crashet, eller hvad fanden er der? Din klient har ikke Nej, tilladelse til at ikke. fucking gå ind i den der server, altså. Nu kommer der kraftet med herinde, Benjamin, og så lever du ikke. Det var der kigger mig. Nej, jeg var ved at loade ind. Jeg har det på Jeg er blevet faktisk kigget. på video. Jeg har det også på video, jeg ikke gjort noget. Jeg vil ikke snakke om det. Okay, hvad fanden sker der? Benjamin, hvad er der galt med dig? Det ved jeg ikke. Kun ikke tilsluttes til season. Prøv venligst igen. Jamen så... Nå, det er Alex, der gør det. Vi skal join Anton. Nej. What? Ja, det var på Jo, grund af, vi at skal du så. skudte mig. Jo, vi skal. Det var på grund af, at du skudte mig. Jamen, Benjamin, din tykke dreng. Det bygger vi ud. Gør vi ikke det? Som om du kan finde ud af at klippe det ud. Det kommer jeg til. Okay, jeg vil gerne se en video. Er det nuke? Ja, for helvede. Jeg Yeah, skyder dig i CS. Jeg skyder dig i CS. Jeg vinder over dig. Jeg skyder dig, Ja. seriøst. Har du tænkt over, at jeg vandt også mod dig i Nuke? Dips! Han har valgt politi nu. Jeg er kriminel. Jeg er kriminel. Nej, jeg er kriminel. Gå væk med dig, Anton. Jeg stoler ikke på dig. Hvis du ikke stoler på mig, så går jeg bare herover, hvis det er. Jeg stoler på dig. Jeg stoler på Nej, dig. Anton, han mente det ikke. Han mener, jeg stoler på, at du ikke skyder. En joke, man siger. Jeg er for god til at... Det er noget, man siger. Det er noget, man siger. Jeg er for god til at have en teammate. AK spammer, AK spammer, AK spammer. Nu kommer jeg også. Så kom med din AK. Jeg vil gerne se din AK, Benjamin. Hey, jeg vil også gerne se Benjamins AK. Anton, jeg vil også gerne se din M4. Ja. Den har du så set. Ja, den så jeg lige der. Nå, nu tager jeg altså din AK, hvis det er i orden. Det er det ikke. Jeg Det tror, var i du orden. dør lige om lidt, Benjamin. Det der er i orden med, at du gør det, det er, at jeg får det. Det var så ikke Det er et fordi- men du ved. Og du Jeg kan ved heller ikke, ikke finde ud af at ramme med en AK. Jo, det kan jeg faktisk godt. Jeg dræber din mor i CS. Jeg var lige en delfin deroppe.
Bare så ved du, man må aldrig sige sådan noget. Vi gør det bare for sjov. Det håber jeg, du drenge og piger. Jeg hørte ikke engang, hvad du sagde. Jeg hørte bare, at du aldrig må sige det. Benjamin, det er sjovt nok, når jeg ikke har nogen penge. Er du klar, Benjamin? Jeg kan altså teste dig i level 1. Eller i level 2 v 1. Jamen, altså, Det var fedt, hvis vi fik en til at spille med igen. Ja, vi savner René. Gør vi ikke det, drenge? Nej. Lars, han skal komme ind. This is all fine. Nej, far. Nej, Anton, han bliver sur, når han dør. Han bliver sur på sådan et spil her, fordi han ikke... han forstår det ikke. Ligesom mig, når jeg er ved at smadre mit bord, hver gang jeg dør. Headshot. Nej, han... Men Alex, kender du så nogle andre, der gider? Sådan. Nej... Thijs, han vil sikkert gerne, men... Jamen, når først han har fået AK, så siger han, ej, du skal gøre sådan der, og det gør os bare dårligere. Ja, Let's go. Hvem er Thijs? Det er min storebror. det er hans storebror. Alex storebror? Jeg vidste ikke, han er en storebror. Han har 2. Jeg har mange. 2. Nej, Du har 3 en. mener jeg. Nej, jeg har flere eller dem, der har flere. Det var ikke engang en headshot, jeg ramte dig bare. Headshot snipe! Hold nu kæft. Det var ikke engang en headshot, Benjamin. Jeg kom bare bagfra dig. Og bollet dig i røven. Ej, det gør jeg ikke. Jeg er glad for, at du snakker så lavt, for at min video ikke kan høre dig så godt. Jeg tror, min video, den kommer til at høre det, der Benjamin sagde. Throwing smoke. Ja, det værste er, at jeg har skruet helt op for mig. I'm throwing a flashback. I'm Ja, throwing a det. Fuck, min pistol står clean, er det jo ikke pistolen, men... Ja. Så er det bare godt, at jeg ikke uploader den her video, før jeg skal lige have klippet den. Ja. Så man, jeg vil helst ikke. Jeg kommer ikke til at uploade den her Finde video. ud af at klippe, Benjamin. Jeg kommer ikke til at uploade den her video, på grund af, at jeg gider, før jeg kører, jeg siger sådan nogle bandord. grenade out. Det gør du også. Gør du det selv, altså? Benjamin, det var ikke sidste video. Undskyld, det var en fejl. Ej, hallo, lad lige være. Hvis I skyder hinanden, jeg skal hjem til dig. Han... Jeg kan bare lide, at du bare står med sådan en pistol. Benjamin, jeg kan være så ligeglad med det. Det er ikke mit problem. Man må aldrig, bare så ved du, man må aldrig sige sådan nogle bandord. Grenade. Det er anden gang, jeg siger det. I'm throwing a flashback. Det er bare så de ved, at jeg mener det. Tror du ikke, du mener det hele tiden? Det gør jeg så ikke. Jeg kunne aldrig finde på at mene det. Det nogle gange er det noget, man siger for sjov. Og nogle gange er det ikke. Hvorfor går I væk fra mig? Jeg kunne lige høre en af jer. Da. Jeg tror, alle... Fuck, jeg fik et chok. Han er oppe i de der venstre. Ja, den der. Den der. Ja, han er derinde. Nej, han er så gået. Planted. Han planter bomben. Godt, Benjamin. Sæt dig på den. Sæt dig på den. Jeg har fortrudt, jeg har sagt det. Med hvad? At jeg er for god til at være alene. Det er jeg jo. Hallo, det er jeg også. Det er jeg også. Jeg er for god til at være alene. Se det her. Hanson, du kommer bare derhen igen, ikke? Anton, jeg kom til at tage den der skin, der du havde. Ja, jeg har beholdt den. Fedt.
komme noget op derfra. Anton, jeg kan godt se jer. Ikke vindue. Jeg kan ikke lide, du kan se mig. Stalker du mig, eller hvad? Ja, jeg gør. Hvordan fanden kan du se mig? Jeg stopper op Benjamin. Men på grund af, at han Vinduerne. skød min AVP hele tiden, så kunne jeg ikke finde ud af at ramme. Du ramte jo ikke min AVP. Du kan også se, fordi da jeg skød, der ramte den ikke. Og jeg var lige på dig. Move it, move it. Kom, vi kører over til midt. Ja, det vil undre mig, Anton han er AVP, selvom jeg ved, at han ikke kan ramme. Kan du den ned? Han er meget godt. Au. Jeg har 9 våben. Ramme bomben der, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvis den gjorde, så havde jeg nok alligevel været død. Da spring. Time out, my brothers. Hvad fuck sker der? Flashbang. Throwing the flashbang. Mine øjne. Jeg kan ikke lide det, Benjamin. Smagte du på min granat, Alex? Ja, jeg gjorde så. Smagte den godt? Jeg vil have flashet jer, og så lukkede jeg døren, ikke? Get back in time for chow. Og så flashede jeg mig selv. Så blev jeg ramt af en stupid granat. Jeg blev også flashet. Blev du flashet igennem min dør? Let's go, let's go, let's go. Ja. Nå, okay. Så hjalp det. Jamen. Men du smagte på min granat. Ja, det. Ja, hey, ball! Ej, det eneste, jeg kunne se, det var dit hoved. Det er nok derfor. Alex, du siger bare, hvis du skal brug for hjælp. Nej, nej. Så god er du heller ikke, Anton. Der er gaming-skam der. Oh yeah, that's beautiful. Kan du godt se? Prøv at kigge, du kan sidde og spille et eller andet der. Det er sikkert den helt gamle Sonic. Jeg skal spille seriøst. Eller så er det til at trykke på en knap, når det hele det springer i luften. Det er fordi, jeg skal spille seriøst der. Move it, move it. Benjamin. Ærligt, det var en fejl. Benjamin, næste gang, hvis du skyder Anton, bare for at få det til at blive deal op, ikke? Jeg kommer ikke til at join. Ja, så skal Move. Yndlingshold at være på, drengen. forskelligt. Nogle. Nu har jeg kun... Du smagte på den. Ja, jeg smagte. Lad være med at kigge. There's no stopping us. Benjamin, du er så dum, og så du tror, jeg bliver på siden. Hvordan kan det være, at du tror, at jeg bliver på den side? Jeg vil også Stay gerne right vide here det. is where we end this. Men han flashede ikke Lay down mindst smoke. sig selv. Han flashede nogen. Incendiary out. Det flasher du dig selv. Flashbang. Terrorists win. Anton, hvorfor går du egentlig ikke ned til bomben i stedet for? Det ved jeg ikke. Du får mere af at plante bomben. Ja, det ved jeg godt. Og jeg har AVP. Benjamin, han var ved at plante bomben.
midt i det hele, i stedet for bagved. Smoke. Grenade out. Deploying flashbang. Benjamin kommer jeg til at flash dig. Ja. Han er der. Jeg holder bare døren. Og Benjamin. Okay. Ja? Stoler ikke på dig, eller? Anton, du bruger her meget narko. Det kan jeg høre. Jamen, det gør han også. Benjamin, er du død? Nej. Ej, ved du hvad, jeg kommer. Jeg gider ikke den dør. Han sidder og bruger noget andet, som er endnu klammere end Det NATO. er jeg, fordi han ikke har råd til lortet med. Det havde jeg, men jeg gad ikke. Hej Benjamin, du skulle have lavet ham gjort det. Han har været død alligevel. Benjamin, du dør nu. Hey, hej Benjamin. Han ramte jeg nu. Nej. Pis. Han er inde i de der rør, jeg kan høre ham gå derinde. Anton, jeg var lige på den anden side af væggen, bare Put on. Og så Benjamin, han er på mit team. Og så er Benjamin. Har du en klon af Benjamin? Nå, Ja. vi skal lige se her, Vi skal lige se her, Benjamin. Let's go, everyone. Jeg skal ikke have noget, fordi jeg har fået rød ind AVP, og så vinder vi helt lortet. Helt sikkert ikke. Fuck man, hans aimbot. Tag lige det rigtige vindue, altså. That's spotting, guys. Men Anton, hvorfor er du hele tiden bruger penge? Det er virkelig dumt at bruge penge. I første runde, ja. I anden runde, nej. Move. Hvor er nogen her, der vil smage en granat? Ja, det er jo faktisk Anton, hjemme vent gerne have. til, Benjamin, vent til, at du ved, hvor han er. Jeg skal nok sige det. Hold din kæft. Hold så din kæft! Hold din kæft. Lad være, Benjamin. Jeg er ikke bare for at bruge den. Ærligt, jeg er fucking over, hvor han er. Tror jeg ikke, han er. Nej, han croucher rundt ved vinduet. Prøv lige at vente. Du skal nok. Ja, han er ved vinduet. Han går væk. Benjamin, ind ad døren bag dig. Skynd dig. Grenade. Hvad med bag dig? Ja, der. Kom, det er ingenting, Benjamin. No scope. Das spotting. Benjamin. Den der granat, den var højt langt væk fra mig. Jamen, jeg kastede den også meget sent. Er du klar, Alex, til at få dø? Er du klar, Alex, til at vi tæsker nu? Benjamin smadrer lige en af vinduerne. Så flasher jeg. Deploying Han er dernede. Grenade out. Ej, ja. Han er i bort. Du smagte på min granat. Flashbang. Han går væk, Han går han videre, gik han væk. går- Han går væk. Jeg så ham. Kom herhen. Jeg har LVP. Hvem fuck tror du, jeg er? Jeg kan høre ham. Han står inde i de der rør.
Han står inde i rør. Det er godt, at vi er her. Jeg kan godt fornemme, at han står hernede. Jeg vidste det. Det var kun på grund af, at jeg sagde, at han står ved røret. Så hopper du selv ned i det, Benjamin. Ingen stress, du har det der defusing eller noget. Counter-terrorists win. All right. Holding here. Benjamin, kan jeg få et våben? Ej, okay, så køber jeg mit Let's eget. move. Jeg skal lige have noget, han kan smage på. Det har jeg allerede. Just. Flashbang. Jeg blev selv flasset. Men jeg kastede den ind i det der. Grenade out. Han var ikke der. Han er inde i de der tunneler. Jeg hørte det. Vi kan høre ham inde i tunnelen, mens vi står her. Jeg pusher. Du går den vej, jeg går den anden vej. Han står og camper ved det der andet hus. Han står og camper ved det der andet. Hvordan? All right. Jeg kigger igennem røret. Ej, det Ej, redder Benjamin, dit ikke liv, brug det der. penge for helvede. Jeg har lige givet dig ansvar. Jeg har 10.000. Jeg har... Let's go earn our Okay, pay. jeg kan faktisk godt bruge den her, så får jeg AVP efter. Jeg skyder den der åben. Afsted, Hvordan kast har dem. du det med, at jeg har taget de på? Jeg kan ikke lide det her. Vi er Han er der. Vi er snart oppe på Counter-terrorists win. Vi har optaget 27 minutter. Jeg tror, jeg kan uploade den der video der. Let's go. Hvad? Jeg tror, jeg kommer til at uploade den der video der. Skal jeg fortælle dig grunden, Alex? Dine ord. Jeps. Og det med YouTube-hest, det kan man sige over på en YouTube-video. Han er dernede. Jamen, Benjamin, du kommer over til at sige under den stykke, at den ikke er lavet til børn. Det er derfor, du får kommentarer på. Det er fordi, der står Anton på den her. Hvor fanden blev det var der? Nå, så det, når det ikke er lavet beregnet til børn, så kan man godt sige banord eller hvad? Ja, men ikke så meget. Jeg har heller ikke sagt så mange, vil jeg selv sige det. Du må Throwing helst. smoke. Man skal i hvert fald ikke sige et ord. Throwing Granat, Anton, du smager på den nu. Deploying flashbang. Jeg glæder mig til, at du gjorde det. Incendiary. Jeg tror ikke, han er der, når jeg pushede af hele lortet. Han planter. Jeg ramte ham lige i armen. That's beautiful. Hvordan? Anton, du kunne bare blive ved med at plante. Jeg tror, det var for at lokke os frem. Han ved, at jeg løber med AVP. Fire in the hole. Laying down smoke. Flashbang. Throwing fire. Counter-terrorists win. We're getting stuck right into them. God dreng, Benjamin. Hvad? Hvad så? God dreng. Come on, let's go. Benjamin, God du har pige. stjålet min fucking AVP. Du har det så. Hvad? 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 Du holdt
sgu da mine... Okay, det er en halv time, vi har optaget nu, gutter. Skal vi optage en time, eller hvad? Nej, det gider jeg ikke. Tænker efter den her kamp så slår, så siger vi tak fordi til mig. Du skal jo ikke gå ind foran. Hvad? Du skal jo ikke gå ind foran, for helvede. Jeg skader ham lige Jeg tænker, vi skal slutte af sammen lobby, drenge. Ja, altså. Tak for at I så med. Godt af. Jeg vil bare sige tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe for flere videoer. Og så ser vi forhåbentlig i min næste video. Vi ses!